Københavns skole er den værste skole i Danmark. Ali, du kan ikke bare fucking stå og ryge, mand. Der står en fucking civil akkers deroppe og fløjer. Så vi er i bestyrelsen kommet frem til, at vi bliver nødt til at lukke skolen, når dette skoleår er omme. Se, Waller. Hallo, er det ikke luksus, at skole lukker? Jo, det er sindssygt. Men mine kære venner, I kommer jo til at starte på andre skoler. Hvad for noget andre skoler? Hvad er det, du snakker om? Når skolen lukker, så bliver vi alle sammen adskilt. Og jeg mister Jasmina. Ali, du skal være hård ligesom mig. Bare gå til pigen og sig, du ser rosen så ud. Du skal være min baby. Hvad er det, Ali, mand? Bare stik en fucking finger op i gøtten på hende, mand. Vi skal bare opføre os ordentligt, og så kan skolen reddes. Vi skal være søde på alle. Umuligt, jeg skal være søde over for Torben. Han er så grim, mine øjne, de sviner og ser på ham. Vil du hellere gå på en anden skole, end at være søde på Torben? Jeg vil hellere dø. Kom du, Hassabba. Kommer I til koncert? Selvfølgelig. Jeg synes, det er fucking sejt, at gøre det her for at redde skolen. Tak. Jeg skal nok sørge for, at ingen af de fucking tabere kommer til at redde den her skole. Det er ikke vores skyld. Så snart vred. Kan vi ikke komme i gang med tingene? Eller hvem er talt så højt, G? Du afbrød vores samtale. Chauffelet der, man. Min rette blomskåret. Den er godt nok lille, David. Lad Gino dum, eller hvad? Lad være at se det fucking traileren, mand.